Jamen, jeg synes, som teamleder, så kan man bruge den som et didaktisk redskab. At få didaktik noget mere på banen, få nogle overvejelser omkring, hvorfor vi laver bevægelse, hvordan laver vi det, hvordan evaluerer vi på det, hvilke børn er med, hvad er det for nogle mål, vi har med vores bevægelse her i institutionen. Og det synes jeg, bogen giver nogle gode redskaber til. Og netop også blomsten, som er inde på de fire kompetenceområder, gør, at man kan lave en planlægning, hvor man kommer rundt om hele barnet. Jamen det, jeg godt kan lide, det er, at i bogens slutning, der er der de her spørgsmål til refleksion. Og ofte så i en hverdag, når vi netop arbejder med didaktik, så får vi måske ikke stillet de rigtige spørgsmål til os selv. Men spørgsmålene gør lige, at man endnu en gang får reflekteret over, hov, ja, hvordan er det, vi egentlig gør i vores praksis her? Det, bogen kan bruges til med de reflekterende spørgsmål, det er, at vi kan jo tage dem direkte ned og tage det på et personalemøde. Hvad siger de her spørgsmål? Jeg tænker, at man kan arbejde med afsnit af bogen, som man kan gå i gang med at arbejde med. Man kan lave en didaktisk plan, man kan udføre det, man kan evaluere det, og man kan tage det op på sine møder og gå ud fra de spørgsmål, som der er beskrevet på.